De sælger sko i denne butik. De sælger sko i denne butik. Der sælges forskellige varer i butikken. Der sælges forskellige varer i butikken. Kureren leverer varerne. Kureren leverer varerne. Hvornår leveres min ordre? Hvornår leveres min ordre? Din ordre er blevet bekræftet. Din ordre er blevet bekræftet. Jeg ringer for at bekræfte min reservation. Jeg ringer for at bekræfte min reservation. Hvordan kan jeg afbestille min reservation? Hvordan kan jeg afbestille min reservation? Du har ret til at afbestille rejsen uden at pådrage dig omkostninger. Du har ret til at afbestille rejsen uden at pådrage dig omkostninger. Hun pådrog sig kvæstelser i ulykken. Hun pådrog sig kvæstelser i ulykken. Er der indre kvæstelser? Er der indre kvæstelser?